Hej, velkommen til. Vi spiller Minecraft med lillebror, episode 5. Hej. Og så er vi her igen, Jeppe. Ja. Lige efter den anden episode. Det er vi nemlig. Og jeg har fået lavet mig et svær, et jernsvær. Yay! Har lavet et jernsvær? Og så har jeg fået lavet en jernpickaxe. Yay! Du råber alt vores jern, mand! Du har også fået lavet en jernpickaxe. Den har jeg haft lang tid. Åh, du har lige lavet en ny. Hvorfor havde vi så, hvorfor havde vi 22 jern, og, nu, og før det havde vi 19? Jeg kan nok svare på, eller hvad? Har du noget mad? Jeg har ikke nok. Jeg er sult. Så er vi nødt til at spise rød flæsk. Jeg har slet ikke nok mad. Jeg har slet ikke 2 porkchop og 2 æbler. Så laver jeg bare noget brød. Det er også det viden er til for. Hvis jeg nu tænker mig rigtig godt om. Så spiser jeg noget rød flæsk i stedet for lidt brød. Nom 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 nom. Nå, jeg er ikke sult. Det er sgu da mærke, Jeppe. Skal vi gå ned og kigge lidt på en mine? Ja, værsgo. Skal jeg have noget kobbelsten med? Au, du skærer mig faktisk rimelig meget. Ja, lad nu være, men du, min pik, du ødelagde min pickaxe. Nej, gjorde jeg ikke. Jo, du gjorde. Haha, fedt. Haha. Du laver ikke en ny. Nej, jeg laver ikke en ny. Slap nu af. Jo. Og der er slime! Hvad? What? Ned i bunden! Wow! It's a really big slime! Kill it with fire! Kom nu herned og hjælp, Jeppe! Du skal bruge hånden! Nej, fuck det! Jamen ikke til den store af dem! Det er kun til, når de små er der! Fuck dig, man! Kom, okay! Send dem ikke! Stadig brug svær, stadig brug svær! Okay, brug hånden, brug hånden, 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 hånden! Hvad så slime balls? Kill it with fire! Hånden nu! Hånden, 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 jeg bruger sådan, jeg bruger slime balls! Hånden! Kill it! Kill one fire! Yes! Hvor mange fik du? Der er nu en! Der er en! Me! Jeg fik 3, hvor mange fik du? Jeg fik 5. Okay, nice. Ja, du får dem. Får jeg dem? Okay, godt nok. Så smider vi dem bare. Yes, og der er ikke grupper. Bare sådan. Og mit svær er næsten det er rimelig. Det er allerede lidt ødelagt, sådan. Du har fint nok en slime. 2 sekunder, jeg bliver nødt til lige at skrive til Oliver. Han er lige nu til at skrue til Siri. Ej, nej! Hvor lidt jeg skal nægge, at jeg bøger sådan lidt op i jorden. Så bliver min bror. Jeg hopper lige ned hen i min ting. Ej, lad nu være! Du tager steinballs med. Det er fandme en idé, det der. Og der er mit jernsvær, det er bare det, jeg skal. Og slimeballs. Jeg så pisser igennem. Hvor er alt mit stof? Hvor er alt mit stof? Okay, jeg synes, jeg kan finde alt mit stof. Der var noget af det. Kan jeg se? Oh my god. Ah! Hej. Hej. Har du gang i? Prøv at lade være med at lave den her lyd hele tiden. Det mente jeg faktisk. Den lyd, eller hvad? Det var nok noget en god trappe, var. Prøv lige fjern det der lortevand, for satan. Jeg har ikke noget koblet på mig, tror jeg. Jeg har kun en anden spand med vind. Det er godt bare sådan. Okay. Lige om lidt har jeg ikke. Vi sætter bare... Så! Move that water, bitch. Du sagde det bare, at jeg skulle sætte vand. Nej, nej, nej! Jeg lægger lidt derfor. Mark! Ja. Det er net. Er det? Ja, det er på vej ned i hvert fald. Solen er en gang nærover nu. Fuck, hvor fedt. Så kommer så skal der mobs. I will kill a spider. Vi skal have noget string. Vi skal have masser af det. Og så når vi har fået string, så skal vi bare have, så skal vi bare have fuck over hele øen. Ja, nemlig. Nå, jeg kommer op nu og deltager i jagten på
og dræbe creepers med. Eller ikke creepers med, selvfølgelig. Hov, der røg der en fakkel. Så det var det ene. Bum. Har du noget andet, jeg kan få min spand? Hold nu mund for helvede. Var sådan, har du noget andet, jeg kan få min spand? Ha! Ha! Det var sjovt. Nej, det var sgu ikke. Okay. Det er sgu i orden, du. Jeg har lorten i kisterne. Sådan der. Er du lorten i kisterne? Det her, det er bare til blogs. Det er lige bestemt. Alarm, blog. Og det sagde du også for to episoder, sådan det var. Det er blogs. Det er det. Kan du ikke se det, eller hvad? Ja. Okay. Er Ulen blog? Ja, det er. Der er ingen monster, det er træls. Lad os gå ned i minen. De plejer at komme, når vi er ned i minen. Vil du have en rød flæsk? Kan du mig røde nu? Ingen hunger, mand. Så jeg fik en god en der. Det var træligt. Nå, mente du det der med maden seriøst? Ja, seriøst. Hvorfor har vi du ikke noget brød? Har jeg også, men det er bare sådan. Hvis jeg går lidt rød flæsk. Det bestemmer du sidder i. Jeg nyder min kylling. Eller ikke min kylling, min svin. Svinekotelet. Arh, lad nu være for helvede. Jeg slår dig med en rød fisk. Jo, men du skal lige lade være med at slå mig. Det er der ingen grund til. Jeg kan ikke lide, når du siger svinekød. Som jeg altså, tænker, jeg var sådan noget. Men derfor skal du stadigvæk ikke slå mig. Det er ikke godt, at der er en frakkel. Jeg skal ikke spørge mig. Dø. Bum, bum, bum. Tag lige noget på. Bare sådan. Sådan en fakkel på vejen. Kom op, monster. Ikke en. Er der ikke kommet nogen mobs? Ikke en. God. Hvad med på den anden ø? Jeg kan ikke se nogen mere. Jeg tager lige en tur med båden. Skal der ingen grund til at sejle over? Jo, det er så langt vej. Jeg gider ikke til at svømme. Jeg hedder vind. Og så bremser jeg. Brems. Lige her. Og så bremser du. Hvordan? Brems. Hop ud af båden. Hjem. Der var en edderkop som det eneste. Åh, dø. Ja, kan du lige dø? Giv mig lige to strings, jeg. Okay, et. Det er også lige nok. Et string for at spare dig. Det er godt nok. Bum, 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 bum. Ja, ja. Mark laver Star Wars lyd. Nej, jeg gør ikke. Hvad er det der? Bum, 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 bum. Okay, der er en krupper. Ja. Okay, vi tager. 3. 2. Nu er det to, nu er det to. Nej! Jo, det er fint nok. Den, der sker ikke noget, når den er i vandet. Det gør ondt. Det er den ikke glad med. Bare tag det som mand. Jeg brækker min arm og min ben på det. For at sige det sådan. Rød flæsk. Siri, hvis du sender den her video, hvorfor skriver du hele tiden til Mark? Ja, var det ikke også, de kan beholde mund. Var det ikke om, der også skrev til dig lige før? Jo, men jeg har lige skrevet til ham, vi er op til. Så han skriver først, når vi er færdige. Hvad fanden sætter du vand for? Jeg har lavet en trap, din ponghætte. Jamen, den går ikke helt ned. Jo, den gør så. Lad os se. Jeg kiggede ud i siden derude. Jamen, der skal man op af. Der skal man. Au, hele tiden. Hvad? Tag en rød flæsk. Prøv lige, Jeppe, her. Vejen er her. For Jesus Kristus, der skal du ingen op og ned og af. Jo, fordi så skal du hoppe op. Det behøver. Jo, men så skal man bare være spasser til at hoppe, som jeg lige var for, at man skal slå sig. Kom så her, din dumme swampy. Er der stadigvæk nat? Ja. Og indtil videre, der er der ikke været andet end swampy og en edderkop. Det lyder trist. Et string er et string. Sådan er det jo. Bum. Og det er business. Mm.
Nej, min. Op af min. Emin. Op af min. Oh my god. There's a swampy over the, under the Iceland, yes. Go, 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 Benny. Hvorfor tog jeg båden? Oh my god. Det er ikke fordi du er Benny. Bare sådan. Jeg er ikke Benny, jeg er Max. Nej, jeg hedder Benny. Og jeg hedder Max. Hvad står du, knipper træet eller hvad? Nej, der var en swampy. Fik du en råd en flæsk? Ja, to stykker. Held for at få det. Oh shit, der spawnede lige en creeper, en skeleton og en swampy. Det hedder skeleton. Og der kom to skeletter. Jeg skyder på hinanden, nej. Og råber, du går bare væk. Nej, ikke spring. Mark, kom nu. Jeg kommer nu for Jesus Christ. Jeg dør snart. Jeg råber, nej! Oh my god. Jeppe. Oh my god. Okay. Bare fikse det med døden, så skal jeg nok fikse det andet. Jeppe Blok, når han ikke kan klare sig alene mod to svamp. Oh my god, du mister jo meget træ. Miste nogle få stykker og slet noget her. Hvad med græder? Jeppe, du skal bare lige fikse det der andet nu. Jamen, jeg kan. Jeg skal lige have noget dødt. Så. Det er dødt. Hør mig lære at gribe. Mark, hvorfor kom du ikke og hjælp mig? Fordi jeg var ved at hakke noget træ, som så senere blev til det, jeg skulle bruge til på dig, fordi at du ikke kunne slås med creeper. Det kan jeg så godt. Det var bare sådan, der var to skeletter. Bevis det! En creeper. Skal jeg bevise det? Hvor er der en creeper? Der er en zombie derhen, den kan jeg da mindst godt slås med. Han har dræbt skeletter. Det vil sige, at vi fik en string under den her nat. Ikke mere? Ja. Ikke mere eller mindre. Jeg fik ingen bone. Og stadigvæk indtil videre har vi ingen diamant. Ah, rull nu. Jeg sover i sengen, så kan du bare komme sådan. Der er morgen, Jeppe. Er der morgen? Ingen grund til at sove. Gider ikke til skole. Tag lige 10 minutter mere. Måske en time. Hvem kysser du med? Nå, kysser jeg med nogen. Du ligger og står i Minecraft og kysser med dig selv. Det vil jeg ikke kalde med nogen. Lad os da kalde det der, hvis det er det, du synes. Gør du? Hvordan tror du, jeg har det, når jeg spiller counter? Med Max? Nå, men det er ikke det, det er bare som på den måde, de sidder. Jeg fandt noget dødt. Det er en god motor. Sagde du over mig? Jeg sagde, at du skulle fandt noget dødt. Star Wars game. Det er da galt med Star Wars nu. Det har da været din yndlingsserie i 100 år. Ej, det har jeg ikke. Ja, hvordan den gang var jeg var 2. Det er du stadigvæk. Ej, det er. Hvor er det sjovt, var. Ja, sænk dit dumme skib. Ned. Ja, ned. I found the cola, bitch. I found a dead demon, du nu. Jamen lidt. Det er træls at høre. Mange liv har du? Jeg har top. Og lad nu være. Du skal ikke bare rundt og slå. Jeg er nødt til at få rundt en flæsk, men jeg har ikke noget. Nej, men lad være med at slå på mig. Det er ikke sjovt. Du tager det. Arme knæt er begyndt at gå ondt. Du har lige slået på mig. Så du er heldig med, det ikke var mig, der slog. Åh, skal du tæsk, hva'? Jeg hedder at gå på trapper. Kan vi ikke for snart få nogle slaps eller noget? Slap nogle stærser, i stedet for at stå op der. Åh, hun er nu værd.
skruet på bright. Den er nu, man laver en trappe. Er det ikke sådan her? Åh! Oh! Nej, for helvede. Lol. Så nu igen. Jeg tror, jeg kommer til at kende lidt Minecraft nu. Det er sådan dejligt, når man er gang med at lave stær, så man aldrig kan huske, hvordan det er, når man er ikke sådan. Jeg kan ikke gøre for, at du lukkede dit server ned. Selvfølgelig er det kun mig alle mange. Sådan der, bum! Bum! Er det gør det ikke? Hov, den kommer til at vende omvendt på, så bliver jeg træls. Bum og bum. Nå, Jeppe. Den her episode, den skal snart til at slutte. Ja. Yeah. Har du noget, du godt vil sige til publikum? Jeg ved ikke. Vil du ikke sige farvel? Selvfølgelig vil jeg sige farvel, men Så sig farvel. Vi ses derude. Og jeg håber, vi får fundet nogle diamanter. Kæft, du tager. Så siger jeg, hvad laver du? Så sætter du en koppel. Vi ses, og hygge jer til næste gang. Hej hej.